Hej, jeg skal tale om musklernes hukommelse og kønsforskel og gamle muskler. Øhm, Musklerne de indeholder muskelceller, og en muskelcelle indeholder mange cellekerner. Muskelcellen består af mange celler, som allerede vokser sig sammen under fosterstadiet. Her der kan muskelcellerne blive meget lange og kan strække sig i hele musklens længde. Muskelfibrene ændrer konstant størrelse, som afhænger af, om man træner eller ej. Og hvis man træner, så vokser de i størrelse, altså de bliver hypertrofi, som betyder, at når muskelfibren forstørres, hvilket gør, at tværsnitsarealet af musklen forstørres. Men hvis man ikke træner, så aftager de i størrelse, altså autotrofi, hvilket betyder, at den faldende celletal og svind i cellemasse i muskelcellerne. Altså at de ekstra cellekerner, der dannes under træning, forsvinder ikke, når man vælger at stoppe med at træne i noget tid, men at muskelfibrene aftager i tykkelse. Og hvis man genoptager træningen, så vil mange cellekerner sørge for, at man hurtigt får dannet proteiner, og ens styrke vil stige meget hurtigere end første gang, man begynder at træne. Og her er figuren, vi kan se til højre, der kan man se, at en utrænet muskelfibre, den starter med at træne for første gang, og der bliver dannet satellitceller, som gør, at muskelfibrene kan danne flere cellekerner, og her øges proteindannelsen, og muskelfibrene vokser sig i løbet af noget tid. Når man træner meget, så forstørres muskelstørrelsen, altså hypertrofi, som I kan se her. Og hvis man holder en pause for træning, så aftager muskelfibrene i størrelse, altså autotrofi, som vi også kan se, der står her. Men hvis man begynder med at træne igen, så sker der en tykkelse i muskelfibren, og de mange cellekerner vil sørge for, at der bliver dannet nye proteiner, og ens styrke vil stige meget hurtigere end første gang, man begynder at træne. Kvinder de er i gennemsnittet 40-60% sværere end mænd i overkroppens muskulatur, og 20-25-30% sværere i benmuskulaturen. Derudover vejer mænd i gennemsnit mere end kvinder, og hvis man ændrer den forskel og udregner styrken per kilogram kropsvægt, så er mændene kun 5-15% stærkere i benmusklerne. Sammen så har kvinderne ekstra fedt, altså naturligt på kroppen, og hvis man udregner styrken per kilogram fedtfri masse, så er der ingen forskel mellem kønnene. Og på figuren til højre, der kan vi se, at figuren sammenligner kvinder og mænds muskelstyrke henholdsvis i muskulatur venstre og overarmens muskler højre. Vi har to lineære funktioner, hvor de lyserøde prikker er kvindelige idrætsstuderende, mens de turkisblå er de mandlige idrætsstuderende, og mørkeblå er mandlige bodybuilder. På x-aksen afspejles der musklernes tværsnitsareal, og y-aksen det maksimale knæ- og albuestræk målt i NM. Ud fra vores viden, så ved vi, at hvis man ændrer på den forskel og udregner styrken per kilogram kropsvægt, så er mændene kun 5-15% stærkere i benmuskulaturen end kvinder, hvilket også kan ses på grafen til venstre, som viser, at mændene har en langt større muskeltværsnit ved maksimale knæstræk end kvinder. De ligger næsten samme sted. Udover, hvis man kigger på bodybuilderne, så ligger de højere op i grafen frem for de mandlige idrætsstuderende, da de er mere veltrænede end dem. Men hvis vi sammenligner kvinderne med de mandlige idrætsstuderende, kan vi se for grafen ved knæstræk og albuestræk, at selvom mændene har større muskeltværsnit, så kan kvinderne også være på lige fod med dem, som jeg lige har sagt. Og så er der de glatte muskler. Når man bliver ældre, så sker der en forandring i muskulaturen. En del af den forklaring er, at man
når man er blevet ældre, så er man oftest mindre aktiv og mere syg, men selv hos de aktive og raske ældre kan der ses en ændring. Der ses allerede, at når man er 30, så begynder muskulaturen at aftage, og når man er 50, så er der typisk blevet aftaget cirka 10%. Og når man er midt i 70'erne, så er musklerne halveret i forhold til, da den var størst i 20'erne. Årsagen til den er dels, at fibrene bliver mindre, og der sker et tab af muskelfibre allerede i 40'erne og til 50-årsalderen og frem. Denne proces kaldes muskelautrofi. Og på grafen her til højre, der kan vi se, at både antallet af muskelfibre og musklernes størrelse aftager med stigende alder, og træning kan dog i en vis grad kompenseres af tabet. Ja. Og den øverste er så den totale mængde af muskelfibre, og den nederste er så muskelareal. Ja, som vi så kan se, at de begge bliver aftaget med alderen, ja, da den så falder.